Goddag og velkommen til www.accepteret.dk. Mit navn er Stig, og du lytter til mit video newsletter. Og emnet for i dag, det skal være kvantitet kontra kvalitet. Så jeg snakkede et par gange tilbage, der snakkede jeg i en af videoerne omkring det at omprogrammere sit lort. Og hvis du ikke har set den, så kan du gå tilbage og kigge, hvis ikke det her giver nogen mening. Det vi skal snakke om i dag, det er nogle smartere programmeringer. Og ligesom for at overbevise os selv, eller fordi hvis vi skal have en ny overbevisning, så skal der være noget idé i det. Der skal være noget, vi skal forstå, at det er smartere, før at vi tager det ind. For det vil være dumt at tage noget ind, eller en overbevisning ind, som ikke er smartere. Så derfor så underbygger jeg det her statement her med et lille forsøg. Så de lavede et forsøg, og der var en person, som fik en opgave. Han skulle skabe en smuk potte. Og han fik at vide, at han ville blive bedømt på, hvor smuk den her potte var. Og han skulle bruge al sin tid på bare at lave en smuk potte. Og det var det, han ville få karakter for. Så var der en anden person her, og han fik at vide, at hans opgave var at lave så mange potter som muligt. Så han fik alt det ler, han skulle bruge og kunne bruge. Og så fik han ellers bare at vide, at han skulle gå fuldstændig amok. Og han ville blive bedømt på, hvor mange han lavede. Så her har vi en, der bliver bedømt på, hvor flot den ene krukke, han skulle lave, var. Og herover har vi en, som bliver bedømt på, hvor mange krukker han kunne nå at skabe. Og det, som så viste sig med det her forsøg her, det var, at ham, der skulle have lavet en smuk krukke, at hans krukke, den var faktisk grimmere end den flotte af den, som herren herover havde lavet. Så ham, der bare fyrede derud af, uden at tænke over, at det skulle være perfekt eller noget, men bare prøvede at lave så mange potter som muligt. Hans sidste potte, den endte med at blive langt flottere end ham, det ene. De havde det samme tid, men hans potte, som skulle have været perfekt, den var mindre perfekt end ham herover, fordi han havde bare fyret derud af, uden at tænke over det. Det, som man kan lære af det her eksperiment her, det er, at jo flere gange du gør noget, jo bedre bliver du naturligvis til det. Og hvis du tør at lave fejl, og ikke prøve at gøre det perfekt første gang, hvis du laver en masse fejl, så vil dit slutprodukt, det vil blive for at tage mit eget eksempel, så har jeg jo, det her det er starten på min hjemmeside, og jeg vil vædde med, at 2 år fremme, flere tusinde videoer fremme, der vil min snak være mere flydende. Jeg vil være bedre til at have en flottere intro, der vil være bedre lys, bedre mikrofon og bla bla bla. Så det er grunden til, at det måske ikke altid ser så professionelt og perfekt ud. For det hele det er en del af en udvikling, og den vil jeg gerne lade ligge på min hjemmeside, så man kan se den udvikling og se, at man gerne må lave fejl. Og ikke bare, at man gerne må lave fejl, men det at lave fejl og bare gøre det, at det er faktisk en bedre strategi, end at sætte sig ned og prøve at gøre et eller andet helt perfekt. Fordi hvis jeg skulle have lavet den her hjemmeside ud fra det mindset, at det skulle være perfekt, så var jeg slet ikke kommet nogen vejen endnu. Altså, det er måske det, der har holdt mig tilbage i mange år, at jeg har bare siddet og tænkt, ej, det kan jeg ikke, og hvad tænker folk, og bla bla bla, og jeg har aldrig prøvet det før. Men det er den her lille viden, lille bevidsthed, vi bare skal gøre os, at repetition is the mother of skill. Altså, gentagelse, det er mor til at blive rigtig god til noget. Så jo flere gange du gør noget, jo bedre bliver du til det. Og der er ikke nogen, som er perfekte til noget til at starte med. Og at stræbe efter at være perfekt, det giver heller ikke et perfekt resultat. Så tag det som det kommer. Bare gør, i stedet for at tænke over, at det skal være sådan og sådan og sådan. Hvis du har en idé eller et eller andet, du gerne vil med dit liv, så gå i gang. Og så vid, at alle de fejl, du laver, det er små trappetrin, som til sidst gør, at det hele det bliver super godt. Og det kan være, hvad end det er, altså hvis du vil starte til at synge, eller hvis du vil, you name it altså. Så du kan føre dig over til dit eget. Husk på, at ham, der skulle lave en potte helt perfekt, hans potte, den endte faktisk med at være grimmere, end ham, som bare gik efter at lave mange potter. Så det her, det var kort, og det var mit video newsletter for i dag.
Jeg håber, at du fik noget at tænke over, og at du kunne bruge det, og måske at det sætter sig fast herinde, og får dig til at mere spontant bare gå i gang med det, du brænder for. Så mit navn er Stig, det her var www.accepteret.dk. Tilmeld mit nyhedsbrev, tjek min Facebook, like den, og hvis du vil, kan du gå ind på YouTube og subscribe. Stil mig et spørgsmål på min hjemmeside, hvis du vil have et svar på et eller andet spørgsmål, du går og roder med. Mit navn er Stig, og det var alt herfra.